Alfred Wegener var en tysk naturvidenskabsmand, som fremsatte sin teori om kontinentaldrift i 1912. Han mente, at kontinenterne engang havde hængt sammen, men nu var drevet fra hinanden. Wegeners teori om kontinentaldrift byggede på flere forskellige ting. Først og fremmest så det ud som om, at kontinenterne engang havde hængt sammen, som et puslespil, der er blevet splittet op. Derudover havde man fundet lige gamle bjergarter på forskellige kontinenter, samt fossiler af samme art og samme alder på forskellige kontinenter. Til slut havde man fundet moræneaflejringer i Afrika, Sydamerika, Australien og Indien, som formodes at være fra et sammenhængende isdække. På grund af alle disse faktorer mente Wegener, at kontinenterne måtte have hængt sammen i et stort superkontinent. Problemet var dog, at Wegener ikke kunne forklare årsagen til kontinentaldriften. Det var først fra 1950'erne, hvor man begyndte at udforske oceanerne og oceanbundene, at man fandt, at der fandtes høje bjergrygge, dybe grave og undersøiske vulkaner under havene. Dette blev grobund for teorien om pladetektonik, som vi kender den i dag.